Så. Hej, her er det Magnum 5484, og jeg vil vise jer lidt af mit fyrværkeri. Så har jeg en Supreme sortiment. Megapack. Der er 2 8-skuds bomberør. Og lidt små raketter. Kom lige lidt til der på. Så lidt større raketter, og så nogle store kugleraketter. Sådan 2 små batterier her. Og så købte vi sådan et her med for 150. Så er selvfølgelig også lige været en tur hjemme Fix. Købte jeg et Elliot batteri og nogle LDR-raketter. Dem ser vi senere. Så har været en tur i AFAC. Købte 2 bagagesortimenter med sådan 2 fontæner. Og sådan 2. Nogle små vulkano-fontæner. Det er der til at prøve. Så nogle turbo-fontæner. Eller ikke. Det er godt. En par kombislots lå der også deri. De skal købes i AFAC, ikke andre steder. Så lå der 4 fontæner. 4 mega Og så fontæner. sådan 2 store her. Mega fontæner. Så går vi videre. Så har vi været i Harald Nyborg. Der har vi købt sådan en troldmands æske. Hvor der lå et 25 skuds batteri. Hold kæft. Et lidt større batteri. Nej, ikke batteri, sorry. Fontæne. Med multicolor. Et 9 skuds batteri. 16 skuds batteri. Det er stor finaleskud. Endnu et 16 skuds batteri. Og en fontæne. Så samtidig, der lå der en godt. Der lå sådan nogle små tryllestøv-raketter. Ja. Ja, og så var der også romerlys. Tryllestøvsraketter. Så var der nogle lidt større tryllestøvsraketter. Eller 2 hedder de. Så købte vi et, altså var der lå der også bomberør selvfølgelig. Så købte vi et Stevens Kent raketsortiment med hver deres effekt. Og det skal anbefales. Det er skide godt. Godt. Så er det videre. Så træt eller noget. Giv mig lige en hånd. Det er der flyttet lige, det ligger i pakken. Så flyt det. Var det jeg skal lige ned lidt ved siden af. Der kommer noget ventet musik. Sådan. Godt. Så har vi købt sådan 2 sortimenter. 2 sortimenter nede. Og 200 Ulkær kroner, var det Vejle. ikke? Ulkær Vejle. Fyrværkeri. Var det 200 kroner, vi gav for Ja, en tur? 200 kroner, der var dobbelt op, så 2 sortimenter for en pris. Der er nogle lidt store raketter, bomberør, sådan nogle knaldperler, røggranater. Må man sige det? Jamen, det er skide godt købt dernede, hvis I bor omkring Vejle. Det er meget billigt. Så røggranater, nogle flere røggranater, crackling balls, skal købes til Hansen. Jordsole, jumping jacks, nogle faldskærmsraketter og nogle romerlys. 10 skuds. Yes. Nå. Så går vi videre. Så har jeg sådan nogle Stargazer-raketter her. Fik jeg adventsgave. Lidt mere fra Hjem og Fix. Sådan nogle 2 dåser her. De er også gode. 25 kroner i stykket. Yeah. Så hos Fyrværkerigården, der købte vi også en Grand Cru-sortiment. Det er rigtig godt. Der ligger nogle batterier og sådan lidt. Det er det gamle. Det er Grand Cru-sortiment, alle kender fra Harald Nyborg. Det skal så lige siges, hvis I køber det hernede, så sparer I 50'er. I Fyrværkerigården. Yes. Så fik vi sådan 8 bomberør her med gratis nede for Fyrværkerigården. Og en helvedes masse ledlys. Ja, og alt sådan noget. Så fastbombesortiment fra Nyborg. Yes. Og så et familiesortiment. 3. Tak. Der er også nogle batterier og fontæner. Og så et Canopus batteri fra Hjem og Fix. Hjem og Fix. Lige prøve det op. Det var... Var det 77 skuds? Ja, det var... Var jeg faktisk en god idé. Yes. Det var alt herfra. Jeg lægger nok en part 2 ud lidt senere. Hej.